Nu skal vi i gang med den sidste videofilm, og det er status afleveringsrapporterne. Man kan hele tiden gå ind løbende og gå ind under det her fanblad og se, hvor langt er man i processen. Man kan se statusrapporten, og man kan gennemse afleveringsrapporten. Og lige så snart man trykker her på send afleveringsrapporten, så skal den altså være færdig, fordi man kan altså ikke ændre sagen. Hvis vi starter med at gå ind og se procesrapporten, så kan man se, jamen alt det vi har lavet, det er OK på det hele. Før opstart, materialer og opgaver, det hele er OK. Så det kan jo ikke være meget bedre. Så vil vi gerne gennemse status. Jeg tror, vi vælger ved at gennemse afleveringsrapporten, fordi der er faktisk ikke forskel på det. Så kan man gå ind og se her, jamen hvor er det henne? Og der er fire opgaver. Der er facaden, der er vinduerne, der er soklen, og der er træværket. Hvornår vi modtog tilbuddet, hvornår vi accepterer tilbuddet, hvornår vi skal ind og male startdato og slutdato. Og så spørger den om afleveringsrapport og kvalitetsrapporten er sendt. Nej, det er det ikke endnu. Fordi vi lige ikke ind og kigge. Så kan man se her, hvem er bygherren? Jamen det er Peter Skov. Og vi har ikke nogen hovedentreprenør, vi har ingen byggeleder, vi har ingen ingeniør, vi har ingen arkitekter, men der er maler, og det maler Mr. Hansen, som er ansvarlig for det. Som jeg sagde til jer før, da man gennemgik hele projektet, materialet, så skulle man være fuldstændig på dupperne med, hvad man sagde OK til, for man kan altså ikke ændre det senere. Og vi blev spurgt om der var uoverensstemmelse i projektet og materialet. Det svarede vi OK. Er der uklarheder i materialet? Det skrev vi også nej, det er der ikke. Altså lige så snart der har været en eller anden bemærkning, så har man skrevet det. Og vi skrev her, er forholdet vedrørende tidsplanen beskrevet, og er den realistisk? Ja, vi synes den var realistisk, men vi blev nødt til at tage det forbehold, at hvis det var regnvejr, så kunne det altså være svært at overholde tidsplanen, fordi nu er det jo altså en facade. Og efterfølgende har vi jo sagt, jamen vi kan godt godkende det med det forbehold her. Og det er altså skrevet ned, og det kan ikke ændres. Så går vi ind i de enkelte ting. Nu går vi ind og siger, jamen det her, det er facaden. Og der er ikke nogen bemærkninger. Der kan ikke komme noget efter det. Det er i orden, det vi har lavet. Hvad er det, der er foretaget? Jamen der er foretaget en tæprøve underlaget, og den var godkendt. Og bygningsdelen, det er jo facaden, og den var tidligere malet også. Og så har vi hentet en kontrolmetode, og der kan man altså hente den som PDF, hvordan man foretager den kontrol-tape-prøve. Og læser. Og lidt for hurtigt. Så går vi ned igen. Sådan er det simpelthen det hele kørt igennem. Her kan vi se, at de billeder, vi har lagt ind af grundingen, og vi slutresultatet færdigmalingen, hvordan det er der. Vi har her farvevalget, Beggers silikatfacademaling, og med hvad det er for et farvenummer, hvad det er for en kulør. Ellers er der ingen med anmærkninger. Så begynder vi alt sammen med træværket og med soklen og sådan noget. Nu har jeg jo ikke lavet så meget her, så derfor er det jo ikke udfyldt. Men ellers ville det være udfyldt ligesom facaden. Så til sidst skal vi simpelthen bare sende afleveringsrapporten. Og den bliver jo sendt til de personer, som vi har oplyst her, hvem det er, den skal sendes til. Og når først er sendt, så er den færdig, så kan den ikke ændres mere. Så det var kvalitetssikring. Nu er det bare jer, der skal udføre jeres kvalitetssikring på jeres